Okay. Jeg kan ikke lige tage video nu. Vi er lige ved noget højt græs. Vi skal lige presse til. Ja, men vi ved ikke, hvor vi skal cykle hen. Wow. Vi ved ikke, hvor vi skal cykle hen. Så vi vil bare cykle rundt og rundt om den her sø. Nej, det gider vi ikke. Vi skal køre på asfalt, ikke sten. Det kommer til at gøre ondt på mig. Så cykler vi bare rundt et eller andet sted, indtil vi finder ud af, hvor skal jeg hen. Kom. Okay, lige nu har jeg fået anden. I kan lige se Sepp. Nej, Sepp, du skal foran. Hvad? Du skal foran. Hvor er han? Sepp, han er rigtig hurtig på cykel. Jeg troede ikke, det var også. Den blå mørkemorgen. Det var sgu da mest op for mig, mand. Jeg fløj over cyklen. Det var vores klassiker, jeg ikke vidste, vi skulle lave. Det kalder man Sebastian og lige nu. Jeg håber ikke, der er noget, der er gået i stykker på en cykel. Er det ikke en nice cykel, jeg har? Og Sepp? Det var så pisse nej, fordi vi har... Det gør Nas.